God dag og velkommen til Cosmopolis TV. Her vil vi følge crewet bag 2 filmhold og følge dem hele vejen igennem på både godt og på ondt. Følg med mig. Hallo, følg med mig. Her på KTS er de i fuld gang med research-processen, og jeg synes lige, vi skal snige os lidt ind på en af grupperne nu. Se, hvad de har gang i. Ja, det ser faktisk ud til, at de er gang i et møde lige nu herinde. Line, hvilken gruppe er I? Schweiz. Schweizergruppen. Ja. Og hvad er det så, I har at lave? Vi skal lave det, som Schweiz har valgt at kalde Impression First, som vi har valgt at kalde First Impressions. Hvor vi skal finde en person, som måske ikke ligner det førstehåndsindtryk, hun giver. Ja, hvad har I så gjort for at finde en person? Vi har jo lavet lidt forskellige undersøgelser, har sendt folk i marken på forskellige eventuelle sociale medier, og den fantastiske søgemaskine Google har vi brugt til at finde nogen. Okay, har I fundet nogen indtil nu? Vi har. Vi har simpelthen fundet den mest fantastiske dame i verden, der hedder Johanna, som går på jagt. Det lyder spændende. Ja. Vi vender tilbage herfra. Ja, så kan jeg se, der sker lidt herinde hos det ene crew. Lad os lige finde ud af, hvad det er, der sker. Ui, vi skal finde en. Hov, Jonas? Skal jeg lige her? Ja, hvem er dem? Vi tager bare dem begge to. Kan vi lige høre, hvad der sker her? Jamen, vi går over på børnehaven, lige over for skolen. Vi har så fundet ud af, at det er slet ikke en børnehave. Det er faktisk en fritidsklub. Nå, for pokker. Og de er lukket, så... Kom, lad os se, om der sker noget herinde. Laver du noget, Simone? Så klæder min funktionsfilm. Nå, ja. Drenge, hvad laver I? Vi hører gangstermusik. I hører gangstermusik. Ja. Hvor langt er I jeres opgave? Rigtig langt. Vi har lige tjekket udstyr, at det virker, og det gjorde det ikke. Så derfor fik vi fat i Lars og byttede det til noget, der virkede. Ja, bytte noget om. Nogle kabler om. Nå, jamen det er da godt, I er på forkanten. Ja, Okay, hvad har I så at lave nu? Venter I også på produktionslederen? jeg lige venter og hører gangstermusik. Det lyder også sjovt. Ja, så står vi herude foran Løjtegårds børnehaven. Løjtegårdsvej børnehave. Og det ene crew er klar til interview, så vi vil lige følge med dem. Kom!
vi endelig ankommet ind til børnehaven, og lige en kort status herfra, så hvis I kan se her i baggrunden, så er de i gang med at sætte op til deres interview, hvor det skal være og sådan lidt af hvert. Ja, vi gør. Jamen, lad os da lige tage en lille slutstatus. Hvordan gik det derinde, Anna? Det gik rigtig godt. Hun var rigtig god, hende vi har fundet. Hun var så god til at snakke selv, så det gik rigtig godt. Ej, hvor godt. Så nu er I klar til næste interview? Ja, det er vi. Eller det burde de andre være. Det håber jeg, de er. Jamen, det er da dejligt. Det er rigtig godt. Så er vi jo tilbage på KTS. Alle optagelser er i hus, og nu sidder alle foran deres computer igen. Lad os finde ud af, hvad de laver. Hvad har du personligt lært af den her opgave? Hvad jeg har lært? Jeg har lært, hvis man skal arbejde sammen med den anden Jonas, så skal man have meget, hvad kan man sige, tålmodighed, tror jeg. Nå, hvordan kan det være? Fordi han er sgu en fin fyr, men jeg har godt mærket, at han er sgu meget bestemt i sine holdninger inden for, hvordan det skal være. Og det er ikke nogen kritik, men det er nok, hvad jeg har lært af. Nu blev du angrebet lidt før. Hvordan har du det med det? Han kommer bare an. Okay, har I haft lidt problemer i gruppen? Nå, det vil jeg nu ikke sige. Så Jonas, han kan bare godt lide... Det var positivt. Ja, det skal du jo sige. Rasmus? Hvad er grunden til, at du ikke vil snakke med mig? Jeg er på toilettet. Så er vi ved at være færdige, og vi har sidste indslag fra Cosmopolis bagom, og den kommer fra Siri. Kom med mig. Har det været sjovt at lave Cosmopolis? Yeah! Det har ikke været så sjovt.